Et par gange om ugen snupper Marie Guldbrandt Kjær en 4-5 timers arbejde som ungarbejder i Bog og Idé i Holstebro. Jeg går op til disken som noget af det første, og så hvis der er nogle kunder, så hjælper jeg dem, og så går jeg altså med pap, og jeg vasker op, og jeg sætter frem på hylderne, og jeg fylder op og laver hyldeforkanter. Marie synes, at det er sjovt at snakke med kunderne. Det kan jeg godt lide. Jeg er glad for mennesker, og jeg synes selv, jeg er meget medkommende og åben, og jeg kan godt lide sådan at, selvom jeg ikke kender menneskerne, så tage en snak med dem. Jeg synes også, det er hyggeligt. Mange af Maries venner på Holstebro Gymnasium har også job i fritiden, men i Maries optik er det hende, der har scoret det bedste job. Jeg synes, at det er et dejligt arbejde at arbejde i butik, i stedet for at arbejde i Bilka eller i Kvickly, som mange af mine venner og veninder de gør. Jeg synes, der er meget mere udfordring i det, fordi at man selv skal have stilling til en masse ting, og man skal hjælpe kunderne med at finde de ting, de lige leder efter. Og hvis de så ikke rigtig selv kan finde det, så må man jo være inspiration til dem, og så fortælle dem, hvad man selv mener, og så må man se, om det er noget, de kan lide.